Og velkommen til, Lotte. Jo, tak skal du have. Ja. Vi kan forstå, at du er glad for lydbøger og Mofibo i særdeleshed. Ja, det var jo kun ledende spørgsmål. Ja, jeg er rigtig, rigtig glad for lydbøger. Som jeg sagde derinde, så siger jeg altid til folk, at bøger, det er ligesom sovs og kartofler. Og så er lydbøger, det er ligesom chokolade for ørerne. Fordi jeg synes, det er fedt, at man kan lave alle de kedelige ting i ens selv. Altså, jeg synes, der er mange af dem, ikke? Madlavning og rengøring, for at nævne noget. Eller når man maler stakit eller noget andet, og så kan man samtidig få fantastiske bøger ind i ørerne. Jeg synes, det er genialt, og jeg kan ikke forstå, at mange flere ikke gør det.